Hvad synes du så til rejsen indtil videre? Den har været fin. Succes. Vi er nået frem, heldigvis. That's all, man. Hello. Hey. Hey. Velkommen til Brasilien. Nå. Velkommen til barbecue. Lækker pool herovre. Barn. Med Kobo. Hej. Loungeområder. Tøserne. Fitnessfejr. Hængekøjer. Hyggeligt sted. Nu skal vi bare have en good evening alle sammen. Pool party. Hey, hey, hey! Drinks in the making! Woo, woo, woo! Status er? Er det Amalie, hun er lige smadret i glas. Et andet glas er nu røget i dag. Kan vi ikke bruge plastikglas? Det var Amalie. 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 Sig det. Oh my god. Jungle out in the street, you gotta fight for the things you need. Every direction is lost to fate. Somewhere they swear it changes. I know it. All of the emotion hit me in the moment. I know it, yeah. Every misconnection somehow was a blessing. I know it. Amalie, hvad skal vi gøre nu? Vi siger til dagens fodtøj. Det er smukt fodtøj. Ja? Det er det mine. Er mine flotte blå ben også. Det ser godt ud. Hvad er det, vi skal nu? Skal vi rappelle noget af det? Glæder du dig? Du er så god til højde. Hvad med dig, Lea? Jeg tror, det bliver sjovt. I'm running out of time. Woo! I can see the sun light up the sky, so I hit the road in overdrive, baby. Oh, the city's cold and empty. No. Hvad er det? Nej. Har du fået fodvorte? Nej, det har jeg ikke. Er du sikker? Ja, jeg er helt sikker. And I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, but I'm like this, you're the one I just. I
bange for kiks her. Hvad så den der? Status. Det er Vietnam om igen det her, og jeg hader Vietnam. Own it, girl, you just own it. Cause your body's on fire. Show me how to control it. Then go ahead, you flip and get higher. Girl, I love how you roll it. I put my hand there. Hold it, I'ma be right by you. I'ma be right by you. Hvad siger du? I'ma be right by you. Lighters up, one time lighters up. Pulled up in the party when you saw me, I was lighting up my J. So go ahead and brighten up my day. Lighters in the air when you're lighting up the rave. And it's feeling like I met you here before. Girl, I felt your presence when they let you through the door. Never had a brother give you everything and more. So I take a little piece and then the rest of it is yours, me and more. You don't dare when I don't they tell you. But can you taste and I play? I don't know where till you they do me. We just they start out my brain. Fuck loving when I put you in your place. I can tell you love it just by looking in your face. It's the way that you wind up your waist. I'm so in awe, girl, you never have to worry about nothing. You know it's yours, you know you Own it, girl, you just own it. Cause your body's on fire. Show me how to control it. Then go ahead, you flip and get higher. Girl, I love how you roll it. I put my hand there. Hold it, I'ma be right by you. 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 Lights down for the one I love right now. We never look better. Forget our friends, girl. I love it when we chill together. Ain't nobody gonna feel what we feel together. She wanna kiss I want another one. You got a sick vibe, I want it one on one. Up to now nobody knew. Sigrid, hvad siger du til førstehåndsindtrykket af båden? Hyggelig. Er det det ord, du vil sætte på det? Ja, det er stik. Et ikke-norsk ord som hyggelig. Status. Jeg vil meget hellere sejle med den der. Hvad skal vi nu? Vi skal mod bad. Der smøres ind i mudder, så bliver vi helt bløde til den gamle. Så det gør for. Vi skal på beach crawl. Status. Ser godt ud. Hvad skal du til med? Det der med. Det er skønt, det er totalt wellness det her. Du er meget op i mit hoved. Så godt. Han er lækker. Jeg kører den lidt mere brun morgen. Får du skudt nogle gode billeder på den her tur, mand?
masser af sindssygt gode billeder. Og så er det Kiko. Verden for de fødder lige nu, yeah. Så kom nu med til Malibu. Malibu, yeah. Mali, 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 Malibu. Mali, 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 Malibu. Malibu, Mali. Verden for de fødder lige nu, yeah. Kom nu med til Malibu. Jeg tænker, vi kunne tage til Malibu. Lad os ikke gå der føles som déjà vu. Verden for de fødder lige nu, yeah. Så kom nu med til Malibu. Det ligner jo noget, hvor man på Instagram tænker, hvor man hen. Ja. Der har jeg også hen. Linda, På en 9'er. du er sådan steget. Hvad er det her? Bare så dejligt. Hvordan bliver det en 10'er? Vil jeg få min cola? Jeg skal ikke nogen steder i verden, så er der hjælp. Snydt. Ej, det var noget. Can we have a drink? Det er også sygt, når det bare er vand og sukker. Jeg kan bare tage det ud af et køleskab. Det tog en kvarter til mig. Linda, hvad er dagen nu? 10. Yes. Ey, mål over i bølgen. Du kan følge den, ellers drukner du. Har du et kilo på, så skop det nu. Han henter panje på, så åbner du. Det er helt behageligt, det er ikke kort med huen. Jetski. Jetski. Trummer på med det jetski. Jetski. Trummer på med det jetski. Trummer på med det jetski. Mamita fra Barquisimeto 11 jokken sætter dresscode. På toppen hvor man du ikke tæt på. På toppen hvor man du ikke tæt på. Valentino skoene koster pesos. Hun ringer til mig og råber Kiko. Hej men du skal kigge på. Føler hun er blevet forbi gå. For jeg pakker ind i bistro. Ja ja. Så jeg bare giver med i Mamita. Og jeg sidder og drikker på mojitos. Trykker sædler på de tekster nu. Vi har brug for batter så vi vækster nu. Og min bog med rykker stadig kilo. Popper pande i Paris du. Ey. Mål over i bølgen. Du kan følge den, ellers drukner du. Har du et kilo på, så skop det nu. Han henter panje på, så åbner du. Det er helt behageligt, det er ikke kort med huen. Jetski. Trummer på med det jetski. Jetski. Trummer på med det jetski. Jetski. Trummer på med det jetski. Trummer på med det jetski. Stadig en DNA på min bøn. En krudtslam på mit ærm. Betaler mere skat end I tjener. Har de samme våben som herren. Der er ikke nogen her der døbet i disen. En rusten browning hvad. Og her er vi så i Chapada di Martina Nationalpark, hvor vi lige har rappellet ned. Så nu prøver vi lige at gå ind i grotten og se, hvad den gemmer herinde.